Jeg tager de 2 første masker af fra venstre pind over på højre, sætter dem drejet tilbage. Så skal jeg strikke ind i bagerste lænke, men for at lave dem drejet, så går jeg helt bagved og stikker den først ind i anden maske, og så videre ind i første, og strikker dem frem. Jeg viser det lige igen. Jeg tager første og anden maske af, og sætter dem drejet tilbage på pinden. Og så går jeg bagom, ind i begge masker, og strikker dem vrang sammen. Og nu kan I se, at indtagningerne ligger her på retsiden, og der kan man se, at de vender mod venstre.